Hej og velkommen til Madbio. Det er blevet tid til danske agurker, og de kommer over fra Lykkesholm, som bliver, vi dyrker dem i store drivhuse derovre. Men jeg vil lave to retter med agurk i dag, og den ene ret vil være sådan en sprød agurksalat, og den anden vil være sådan en kold agurksuppe. Det første jeg vil gøre, det er lige at skrælle agurkerne, og i det her tilfælde så bruger jeg en tyndskræller. Jeg har skrællet mine agurker nu, og vil halvere dem. Sådan gør jeg. Nu kunne jeg godt tænke mig at lige få kernerne ud af agurkerne. Og det gør jeg simpelthen ved at lige at køre den. Det jeg godt kunne tænke mig, det er, at jeg laver sådan lidt mundrette stykker. Det skal ende med, det er jo, det er syltede agurker. Men det skal stadig ikke være agurker, som jeg har bid i. Så jeg kører. Sådan. Så er mine agurker klar til at komme op i en syltelage, som jeg vil lave herovre ved komfuret. Vi skal i gang med at lave vores syltelage her, og jeg har faktisk valgt en æbleeddike. Traditionelt så ville han brugt normalt en vineeddike, men jeg synes faktisk, at æbleeddiken og agurkerne gør sig rigtig godt sammen. Så det er det, jeg bruger. Jeg starter lige at have nogle korianderfrø, hvor jeg tager cirka en spiseskefuld, og lige rister af på en varm pande hernede. Og det er simpelthen lige for, at olierne i frøene bliver sluppet fri, og de kommer lidt mere i live, frøene hernede. Nu kan man dufte, at korianderfrøene er ved at smide noget aroma og noget varme herude i lokalet. Så jeg hælder æbleeddiken på. Og tilsætter. Starter med 2 spiseskefulde. 3 spiseskefulde. Sukker. Vi lader det lige stå og koge op et par minutter, så vi får så meget smag som muligt ud af korianderfrøene. Og så lader vi den faktisk køle ned lagen, og så er agurkerne klar til at komme i der. Så jeg kommer agurkerne på et glas her, og hælder så efterfølgende mine afkølede lage på agurkerne. Vi lader agurkerne stå her og trække 20 minutter til en halv time. Det kunne også godt være længere, inden vi anretter dem. Det er også smart i forhold til, man kan lave maden på forhånd. Ikke? Imens agurkerne står og trækker, så vil jeg forberede dagens næste ret, og det er en kold agurksuppe. Vi blender agurkerne og laver det sammen med en gang hønsefond, og så serverer den med noget rygeost og en smule radiser og lidt pulløg til. Jeg har fået skrællet mine agurker. Det her, det bliver en opskrift til 4 personer, hvor vi bruger 2-3 agurker, alt afhængig af størrelsen. Så tager vi det sidste stykke her og skærer lidt mindre. Det kan vi bruge til at anrette suppen med. Så den gemmer vi lige derovre. Så tager vi i det her tilfælde forårsløg, det kunne også være et skalotteløg. Og lægger det op. Det skal jeg også en tur med i. Og vi har en citron, som skal give lidt syre til suppen her, som vi også skærer ud. Og så presser jeg den faktisk ned i suppen og smager den til løbende. Jeg har lidt hønsefond. Jeg har forsøgt at lave den så lys som muligt, så vi også får den her flotte grønne farve på suppen, og det er det, vi ønsker. Smider agurk i. Tilsætter lidt af min hønsefond her. Jeg starter den lige op. Giver den lidt citronsaft. Lidt salt. Og en smule peber. Det smager dejligt. Nu vil jeg sætte den på køl, og så er den sådan set klar til anden ret.
Hvis man ikke har lidt travlt, og man skal servere den lige lidt, så kunne man eventuelt putte lidt isterninger i, og så det vil sådan set også gå an. Jeg vil lave en rygeostcreme, og det vil jeg gøre med 2 spiseskefulde rygeost. Og så en deciliter creme fraiche. Giver den også lige en smule citronsaft. Rygeostcremen kan på samme måde som agurksuppen også bare stilles på køl inden servering, så det er også det, der gør det dejligt nemt med den her ret, at det er alt sammen noget, man kan lave på forhånd. Hæld op og kom rygeostcremen på, så lægger vi den sådan fint i midten, så pynter vi den af med agurktern i, så der er alle overraskelser i i suppen. Agurken i. Og vi slutter lige af med at give den lidt fint pulver på toppen. Og måske lige et enkelt skud peber. Vores syltede agurker har fået lov til at trække. Og man kan mærke sådan, at de har fået har taget, de er blevet lidt mere slappe i det, men stadig har den der sprødhed, som vi gerne vil have det i. Og putter det op på vores fad her. Det her vil altså gå rigtig godt sammen med et stykke grillet kød eller noget fisk. Jeg har fundet lidt sommerrødkål frem, som man passende lige kunne smide ud over og lige vende sammen. Det kunne også have været rødløg eller andet, når man har ved hånden. Og så lige den sidste vigtige ting til sidst, det er altså lige at give den lidt peberkorn. For det bliver agurkerne rigtig glade for. Så det var syltede agurker i æbleægge med korianderfrø og en kold agurksuppe med rygeost og radiser og pulløg. Velkommen.